Hej, jeg hedder Kære Christian, og der er mange, der har skrevet ind, hvordan man slår telt op. Så det er der mange, der har problemer med åbenbart at slå et telt op. Det synes jeg nu ikke er så svært. Så jeg prøver lige at slå et telt op. Sådan. Jeg er egentlig lidt ked af, at folk ikke har skrevet ind med, hvordan man slår telte sammen. Fordi det er jeg pissegod til. Sådan, det var jo let. Kan I nok se. Det er pisse let at slå telt sammen.